Det kan vi lige få klippet ind på en fed måde, ikke? Tror jeg. Er det ikke det? Der går ind. Ja, men er det? Jeg tror, det er så 50-50. prøver vi lige igen, så svarer du. Jeg svarer lige. Det var da fedt. Jeg hedder Anne-Katrine, og jeg går i 3. på Greve Gymnasium, og jeg har studieretningen biologi idræt. Jeg vil godt ind og studere psykologi efter gymnasiet. Jeg hedder Andreas og går i 2. i. Har også biologi idræt, og efter gymnasiet, der tror jeg gerne, jeg vil studere noget idræt. Jeg hedder Sebastian og går også i 2. i, og jeg har også bioidræt. Efter gymnasiet, så vil jeg også gerne lave noget med idræt. Og jeg hedder Mads og er underviser i idræt, erhvervsøkonomi og organisation. Og grunden til, at jeg sidder her i dag sammen med de 3 unge mennesker, det er fordi, at jeg er koordinator på vores idrætslinje, som vi skal tale om. Og det første, jeg vil spørge til, det er, hvorfor filen ender man på en idrætslinje på Greve Gymnasium? Altså, jeg kunne godt lide, at der var den der sådan lidt fælles forståelse for, at man måske ikke lige kunne komme til fredagscafé hver fredag, eller sådan, at man ikke kunne komme til gymfest, fordi der lige var en kamp, eller at man skulle gå før. Det der med, at man har et fællesskab i klassen omkring en sport. Også fordelen i, at man kan have noget ekstra undervisning. Nu er jeg så været ude 3 uger, det første halve år her, ude at træne i udlandet. Går glip af en masse timer, men der er ligesom en forståelse for, at man prøver at følge op på det og samle op på det, man ikke har fået nået i den uge, man ligesom ikke har været her. Ja, altså vi 2 har jo en aftale om, at jeg hver anden fredag kan gå før, fordi at jeg skal til træning inde i København kl. 16. Og det er der ligesom forståelse for. Og når vi så har så mange idrætstimer i hverdagen, så er det lidt presset med lektier og afleveringer og sådan noget. Og hvis man så er presset, så kan vi også godt få dem rykket, hvis vi laver den aftale med dem. Der skulle meget gerne være en forståelse af, at der er nogle lærere, som er opmærksomme på, at I selvfølgelig har et travlt program. I skal jo lave jeres ting og så videre, men hvis der lige er en aflevering, der skal rykkes, så vil vi hellere have, at vi bliver nødt til at rykke den, for I så får lavet den, frem for at den ikke bliver lavet. Det er fuldstændig rigtigt. Hvor mange timer om ugen spiller du badminton, Sebastian? De 2 morgentræninger, og så ellers så træner jeg så mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Hvad så, når du så også skal herover og have idræt på B-niveau? Er det ikke mega hårdt også at skulle gå herover og have idræt? Nej, fordi sådan, vi har jo tit det her, hvor vi har det her med teorien, og så med det praktiske, der laver vi ikke så meget helt vildt fysisk hårdt, og det er lærerne også gode til at tage højde for. Så det skal man ikke være bekymret for. Jeg har så meget idræt, jeg kan ikke magte også at have det på B-niveau. Det vil du sige? Nej, det kan man sagtens have. Altså jeg er vant til at spille den samme sport hver dag. At man så prøver at få spillet noget volleyball eller bokse lidt, eller du ved sådan, det synes jeg er mega fedt, at man kan prøve noget andet. Så er der for eksempel også noget som, at der er en mentor på studieretningen, som man kan tale med. Er der nogen af jer, der har benyttet jer af det? Mentor til meget. Nu er vores mentor Linda jo også Team Danmark mentaltræner, så jeg har brugt hende meget til både det også mentale uden for sporten også. Og når du så er væk de her en uge ad gangen, for eksempel når du er på dine træningslejre, kommer du så en masse bagud, eller hvordan lykkes du med at holde trit med alle de andre? Så vidt muligt prøver jeg at få fulgt op på alle timerne, de ting vi har lavet i timerne. Jeg synes også, mange af lærerne er gode til at lægge ind, hvad de egentlig har lavet. Når du har været væk en dag, så får du ligesom 1 time, du kan bruge 1 til 1 med en lærer. Og det kan du, fordi at du er Team Danmark godkendt. Er I alle 3 det, eller hvordan? Ja. Men det er ikke alle jeres klasser, der er det? Nej, i vores klasse der er vi sådan noget 8 stykker, tror jeg. Så det her med at få genlæst sin undervisning, det er fordi, at vi er Team Danmark uddannelsespartnere, at vi har et samarbejde med Team Danmark om at imødekomme jer, som er væk på de her ture, og så kan genlæse noget undervisning. Så går I en klasse, hvor rigtig mange bruger rigtig meget tid på deres sport, og det er det, de går rigtig meget op i. Fornemmer I så, at det faglige niveau i undervisningen er dårligt eller lavere, eller hvad er jeres indtryk der? Altså jeg synes faktisk, at engagementet i hvor min klasse nu i forhold til min gamle klasse er helt anderledes, så jeg ved ikke, om det er fordi, at vi måske er lidt mere konkurrence sådan, præget, når man er idrætsfolk, men jeg synes, at engagementet er virkelig godt på idrætsklasser. Er det meget forskelligt, eller er det meget de samme discipliner, som folk dyrker, når de går i idrætsklasserne? Altså i vores klasse, der er der jo mange, der dyrker badminton, som Sebastian, og så nogle dyrker karate. Jeg dyrker bordtennis, ikke? Nogle spiller fodbold, håndbold, så det er jo meget forskelligt. Og det synes jeg også er mega fedt, at man kan ligesom snakke om hinandens sportsgrene og lære af hinanden. Så nu spørger jeg her til sidst, hvorfor skal man vælge idrætslinjen på Greve Gymnasium? Man skal vælge idrætslinjen på Greve Gymnasium, fordi man er interesseret i idræt, og så skal man bare vælge den, fordi man vil få 3 gode år med nogle mennesker, der vil det samme som en. Man får en fleksibel uddannelse i alle 3 år, hvor du kan dyrke din sport ved siden af skolen og stadig komme ud med en rigtig god uddannelse og et højt snit, fordi at der er så mange, der bakker op
om ens sport. Ja, jeg synes, man skal vælge Greve Gymnasiets idrætslinje, fordi at fællesskabet bare er mega fedt. Og ja, der er den her fælles forståelse for, at man har sådan nogle ting, man skal nå i sin hverdag.